alle de steder, du finder dine informationer om Sabba, det kan være på internettet, i rejsebøger, forskellige brochurer, ja, der vil du også finde informationer om både orangutang og næseaber. De her to slags aber, dem kan du nemlig opleve her i Sabba, men de er bare meget, meget svære at opleve ude i den frie natur. Hvis du gerne vil tæt på begge slags aber, så skal du gøre noget helt andet. Sabba er mest kendt for orangutanger, men i virkeligheden er det næseaberne, der er mest specielle, for de lever nemlig ikke andre steder i verden. Du kan se dem i naturen, men hvis du vil tæt på, så er Lombok Bay 2 timers kørsel fra Sandakan et godt sted. Det er et reservat, hvor dyrene lever som i det fri, men her fodres de, ligesom de er en del af et avlsprojekt for at udbrede arten. Vi kommer lige til fodringstid, og der er aber overalt. På fodringsplatformen 5 meter fra vores udkigspost spiser først lederhanden, og senere får hunderne lov til at komme til. Flere af dem har unger hængende på maven. De er desværre stærkt udryddelsestruede, for der lever kun ca. 7.000 individer tilbage i naturen. Deres naturlige element er omdannet til palmeolieplantager, og desværre tyder intet på, at det går i den rigtige retning for de herlige og meget særprægede aber. Det her, det er en aktivitet, som alle kan være med på, fordi det handler bare om at sidde helt stille på bænken her, have rigeligt at drikke med og sit kamera, og så ellers bare nyde, at aberne de bolder sig i træerne. Herfra fortsætter vi til Sipilok Orangutan Rehabilitation Center, der ligger 24 km fra Sandakan og er et af Borneos mest kendte rehabiliteringscentre for orangutang. Selvom det er på et meget sørgeligt grundlag, så er det godt, at dette center findes, for det redder et hav af vilde orangutanger, der er kommet i klemme ude i naturen. Centret åbner til 2 fodringsplatforme, hvor du kan stå 20-30 meter fra måske verdens mest nuttede og legesyge dyr. Det her er en aktivitet, alle kan være med på. Sæt dig et godt sted i skyggen, medbring masser af vand og nyd aberne. Der sker hele tiden noget. De leger, piller, hænger på hinanden, og du får et godt indtryk af, hvor sociale de er. Og så er de simpelthen ikke til at stå for.